Hej og velkommen til vejret. Vi vil i dag snakke lidt om regn. Regn er den mængdemæssigt største form af troposfærisk vandform i nedbør, bortset fra i polarområderne, hvor der så mest er sne. Regn består af vanddråber, som er opstået ved kondensering af vanddamp i skyerne i troposfæren, og som når jordoverfladen. Jeg vil så snakke med mine to journalister, som vil fortælle lidt om stigningsregn, konvektionsregn, eller konvektionsnedbør og frontnedbør. Hej, nu står vi i studiet her med Randi Mikkelsen, som vil fortælle os lidt om stigningsregn. Velkommen til dig. Tak skal du have. Ja, jeg skulle fortælle om stigningsregn, og det er geografisk nedbør, regn fra skyer, som er dannet ved at fugtig luft løftes til værs over bakker eller bjerge. Opstigning medfører adiabatisk afkøling, og der dannes skyer og nedbør. Opstigning kan også danne stratus eller orografsk tåge, der stiger sig op langs bjergsiderne. I luftstrømmens bjergetop over et bjerg kan der dannes en særlig type skyer, som dog ikke giver regn. Det var så stigningsregn. Ja, og tak til dig. Tak, Alberte. Og nu vil vi så snakke videre om frontnedbør, og det vil vores meteorolog Connie Rasmussen fortælle lidt om. Værsgo til dig. Hej, jeg vil gerne fortælle lidt om frontnedbør, som er en af de tre hovedtyper af nedbør. Og det opstår, når varm og kold luft mødes. Og varm luft, det er lettere end kold luft, og det bliver derfor presset op over den kolde luft. Så det vil sige, at når varm luft det bliver presset op, så afkølelsen. Og da kold luft ikke kan holde på fugtigheden som varm luft, det resulterer dette så i nedbør. Og i varmefronten er det varm luft, som siver ind over det kolde luft. Og den varme luft, den løftes så langt op over langs en kold skrå front. Og den skrå front, den er meget lang, hvilket gør, at vi får længere vej nedbør. Og den varme luft, den bliver afkølet, og vi får skydannelse af nedbør. Derimod i koldfronten er det det kolde luft, som bliver presset den varme luft henover. Og det gør, at den varme luft stiger hurtigere og højere op, og vi kan få mere kraftig og kortvarig nedbør. Og tak til dig, Connie Rasmussen. Ja, det var så. Og nu vil vi have vores næste rapporter, Mikkel Simonsen, som vil fortælle om konvektionsnedbør. Og velkommen til dig, Mikkel Simonsen. Du vil fortælle os lidt om konvektionsnedbør. Det vil jeg. Værsgo. Tak skal du have. Og konvektionsnedbør, det opstår, når der sker en kraftig opvarmning i jorden, med påfølgende opvarmning fra luften nedefra. Hvis luften er ustabil, kan opstigningen blive meget kraftig, op til 90 km i timen. Ved fortætning af vanddampen kan der dannes bye eller tordenskyer. Konvektionsregn med torden er almindeligt i områder omkring ækvator i forbindelse med den daglige opvarmning af jordoverfladen. Og det var rigtig godt. Tak til dig, Mikkel Simonsen. Det var super. Og tak til begge journalister. Det var alt for vejret i dag, og efterfølgende, efter reklamerne, så ser vi lidt mere fra den spændende serie Krøniken.